Hey YouTube, jeg har fået et spørgsmål fra Jensemann8456, som spørger, hvad er din yndlingsenergidrik, og hvor hurtigt kan du bunde i den? Min yndlingsenergidrik, det er nok bøgen. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er så godt ved den. Jeg kan bare godt lide den. Og hvor hurtigt jeg kan bunde den? Fuck. Det ved jeg ikke, men jeg vil lige hurtigt sætte tid på at begynde. Nej, fuck, sådan ikke opbredt. Det er sådan her. Nej, nu kan jeg ikke. Jeg bliver det godt. Tjule og 20 sekunder. Tak fordi I så med. Jeg ved ikke om man kan sige håber du så på det spørgsmål, men tak fordi I så med. Vi ses næste gang på YouTube.